Hey, what up? I dag der står jeg simpelthen på Strøget. Pige på Strøget, det bedste sted at være i hele DK. Prøv at kigge, vi har cykler. Vi skal ikke stjæle dem. It's raining, man. It's raining, man. Lige om lidt, der kommer der simpelthen 4. sæson af Danmark har talent på TV2. Det er den 20. januar kl. 20. Altså, jeg tænker på, hør her. De har haft så mange til audition. Folk, der er kommet langvejs fra. Folk, der kan sluge svær. Folk, der kan gø som en hund. Men prøv at høre, de kan umuligt finde alle i Danmark, der har talent. Så derfor vil jeg simpelthen hoppe ud på Strøget i dag og se, om Danmark har talent. Følg med. Går vi lige herover. Hallo? Er der nogen, der har talent hernede? Det er fordi, jeg så en derovre lige før. Han står og laver noget sindssygt. Kan vi hoppe over til ham, der han kom? What a brother! Hello. Giv lige en krammer, kom her på det. Har I et talent? Selvfølgelig har vi talent. Jeg så, I stod og lavede noget derovre før. De her gutter, de rapper. Er I klar, jeg stikker et beat? Go shot it. It's your birthday. We gonna party. It's your birthday. Hvem's birthday er det i dag? Ikke nogen af os i hvert fald. Ikke nogen af os. Danmark har talent. De her drenge, giv mig en klapsal. Kæft hvor I vil, ja. Bebe bror, I ved det. I ved det. Klasstur der med. Ja. Ej, hvor smukt. Danmark har talent. Danmark har talent. Prøv at høre, det begyndte at regne sindssygt, men det er godt, jeg har tænkt på paraplyer. Folk er ready, vi mødte hele skoleklasse. Prøv at høre, folk. Hvad så, hvad sker der, mand? Jeg har været efter dig. Du var rundt der med talenterne hele, ikke? Ja, jamen, jeg så, I var i gang og sådan noget. Okay. Og så tænker jeg bare, hey, har du talent? Har du talent? Tænker bare, kunne det ikke være mere grineren, hvis det bare... At, jamen, du kan... Altså, min datters rigehøne, okay. Med nogle skeer også. Og lidt sort hat. Altså, hvad er det, du vil med det her? Hvad fanden skal jeg med det her, mand? Jeg tænker from the top of my hue her. Jeg skal jo se, om folk har talent. Jeg skal jo ikke se, om jeg har talent. Men vi kan sgu bedre lide, at man kommer ind og viser det, man har. Så Strøget skeer. Det er alle mulige steder på kroppen. Du står her og viser Albert, han kan lægge skeer på kroppen. Det kan jeg. Det er grineren. Det vil folk han se. Han har talent, og du kan bare gå i gang. Mine damer und herren, Mädchen und Messieurs, damer og herrer. Det var, du tabte en. Den ægte, den eneste, den virkelige skemaestro. Albert Skeler har talent. Kom med, skal jeg? Kommer der nogen? Ja, så ligger han der. Der. Okay. Jeg er Alberts assistent. Kom nærmere. Skal I have en ski? Nej, det skal I nemlig ikke. Det kan godt være, at du ikke har patent. Kom hid. Få sin pande. Der kommer altså en bil nu. Ikke? Det er ikke så smart. Ja, så rykker vi lige. Kom nærmere, kom nærmere. Den store Albert Dyrlund står her og lægger skeer på sin krop. Du skal jo holde. Nå, jeg tror virkelig ikke, det er mig. Du har jo minus talent for det der. Jamen, det er ikke... Nå, skal vi ikke... Har du lyst til shawarma? Nu? Ja. Nej, jeg skal ud og finde folks talent. Jeg skal ikke stå og ligne en klovn. Du kan tage en shawarma. Fint. Hey, vi ses. Okay. Tak for hjælpen. Er det mit? Vi ses. Kan jeg tage den? Ja, bare lige. Ja, ja. Ikke tage den. Det er din nu. I love you. Der er så mange, der har paraplyer i dag, og det er det vigtige. I love your paraply. Jeg elsker jer. Det er fedt nok. Altså, det er sindssygt. Det regner. Så er der læ, og det for helvede. Der... Jeg har jo faktisk også et talent. Jeg kan blinke 100 gange i sekundet. Prøv nu her. Vi skal ud og finde nogen, der har talent. Ladies! Jeg går og jagter talent lige nu. Kom ind under paraplyen, piger. I står og fryser der. Har I noget specielt talent? Lidt. Prøv at kigge her. Jeg har taget sneen her med. Eller jeg har fået den, ikke? Så vis, hvad I kan, piger. Giv den gas. Ey. Hvem tager den her på? Er I klar til at danse, piger? Disco light. Kom nu. Hvem kan danse? Okay, piger. I kan også se på mig lave noget sejt. Er I klar? Hold lige den her. Kigger I? Bare lige, jeg har den lige om lidt. Tak for det, Bia. Prøv at høre, I er nødt til at stå her, hvis I skal være med, gutter. Hey. Kom, lav en cirkel. Så leger vi stikbold. Der er jo faktisk nogen, der er verdensmester til stikbold. Hvis I bliver ramt af den her, så er I døde. Så er du død. Nej, du er død. Han greb den. Nøj, så... Det her, det er talent. Okay. Sindssygt. Hvem er den bedste YouTuber? Og morgenmester. Albert Dyrlund! Ja. Prøv at høre, det regner ikke mere. Kom med. Der er vand, man lige kan drikke her. Kom med. Jeg har fået sækken på. We got it. 2 sekunder, mand. Har I et eller andet sygt talent? Kan I et eller andet? Jeg kan gå i spagat. Okay, vi har fundet et talent her. Det der er for sindssygt. Kom. Okay. Det der er for sindssygt. Ej, nu bliver du helt våd. Er du ikke i chok? Er det kæresten? Nej, det er det ikke. Du har talent i at være pisse lækker. Og du har talent i at gå i spagat eller split, hvad er det? Spaghetti kan du også lave, ikke? Yeah. Vi elsker jer. Undskyld, pigerne. Må jeg lige sige en ting om jer? Jeg kan mærke, I er synske. Prøv lige at mærke ned i den pose her. Jeg ved, du kan gætte, hvad der er nede i den. Du må ikke kigge. Hvad er der nede i den? En hvad? En pude. Mariehøne! Og det er noget talent. Nice, piger. Prøv lige at kigge her. Kan du holde den her? Du holder den her sådan her. Kæft, mand. Hvad hedder knæ?
Kom nu, yay! Kig nu, piger. Det er sgu da talent, hva'? Altså, der er så mange, der har talent. Danskerne ved det bare ikke. Ham her er talent. Grib! Nu kigger vi lige, om de her drenge kan gribe. Drenge, kan I gribe den her? Ej, okay. Klar, drenge, I kan godt gribe den. Kæft, hvor er det godt, mand. Kom on, kom on, kom on. Drenge, har I nogle syge talenter? Jeg kan brikke med næsebordene. Kan du det? Okay, kom helt tæt. Må vi se? Prøv at klapper vi lige af. Er du sindssyg? Ey, ey. Ud og lave nogle damer, ikke? Prøv at høre, der er så meget talent på kig. Der er også en, der står og laver pandekager her. Så er vi sækken med. High five. Nå, ja. Okay. Regnen er stoppet. Folk er glade. Justin Bieber. Der er ikke mange, der ved det, men Justin Bieber, han kan jo løse en Rubik's Cube. Drengene, giv mig lige high five. Giv mig lige high five. Der. Hej. Er det jeres kæreste? Nej. Dreng, har I nogle sindssyge talenter? Kan I et eller andet? Dreng, prøv at høre. Alle kan stå på ét ben. Prøv lige at stå på ét ben. Synger vi Despacito imens? Despacito. La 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 la. Hold da op, prøv at høre, så fik vi simpelthen gået på strået og fundet så mange talenter. Prøv at høre, der er så mange talenter derude. I ved det ikke, men der er så mange derude. Vi fandt en, der kunne rappe. Vi fandt en, der kunne gå i spagat. Fandt simpelthen en, der kunne gøre sådan her med næsen. Hvis I gerne vil se nogle sindssyge talenter, så er det simpelthen den 20. januar lørdag kl. 20 på TV2. Så mange vilde talenter, altså det er seriøst. Altså der er en, der står og sluger et svær og sådan noget der. Altså det er crazy, siger det bare. Så er der bare ikke andet end at sige, tak fordi I så med. Jeg glæder mig til premieren af Danmark har talent. Det bliver crazy. Altså, jeg glæder mig. Det bliver sgu sjovt. Det kan være, en af de talenter, jeg har fundet i dag, stiller op. Hvem ved? Det her, det bliver ikke det sidste for mig med Danmark har talent. Der kommer noget mere, så glæder jeg. Vi ses. Hej. Ses, hej.